Hej, jeg hedder Ole. Jeg er fra cotonshoppen.dk. Jeg skal give dig et par små fif omkring vedligeholdelse af din Oscar Cordless minitrimmer. Det første du skal gøre, det er at montere batteriet i den. Det er sådan et standard AA-batteri. Det er utrolig vigtigt, at du sørger for, at den her maskine den er velsmurt hele tiden. Faktisk så må du ikke tage den i brug første gang, uden den har været smurt. Der medfølger en lille flaske olie, men den får hurtigt ben at gå på, så jeg vil altid anbefale dig, at du køber noget ekstra olie, for eksempel den her originale Oscar olie. Det du gør, det er, at du giver den lige en tynd stribe olie herhen over skæret. Tænd den og lad den køre et par sekunder, for olien kan blive fordelt, og så kan du eventuelt rense den med en serviet, hvis der er noget overskydende. Når du er færdig med at klippe, så husk at rengøre den hver gang for alt løst klippehår, og så smør den igen. Hvis du gør det på den måde, så har du en maskine, som fungerer stabilt hver gang.